Men de rigtige kirker er der stadig flest af. De hører direkte under den danske folkekirke, og deres overhoved på Færøerne har titel af vicebiskop. Vi har 58 kirker, og i disse mange kirker findes der ca. 12-13.000 siddepladser. Og det vil altså igen sige, at vi har en siddeplads i helhed, som hele taget, til hvert tredje menneske. Hvem går i kirke på Færøerne? Det er måske lidt meget sagt, at det gør vi alle sammen. Men der er nogen af os alle sammen, både børn, folk i deres gode og kraftige alder, og så de gamle. Der er sikkert en forskel på kirkegængerne nede i det øvrige Danmark og så her hos os. Og det er dette, at kvinderne som regel ikke er i overtal, men derimod mændene og børnene. Lært om okken at bygge. Herre, er I indkommen og hette højlige hus, tutte højre. Hver det to god færger skæpare møg, du herre Jesus frelsare møg. Til gavet højlej ande, ukker i møgen og i løbe og dæja, hvilket vi med færdet. Vi kan glæde os over, at vi både her på stedet og sådan et sted som i Torshavn, ser mange unge blandt kirkegængerne, så uagtet den nye tid gør sig gældende på forskellige vis med litteratur og varierende kvalitet. Og radio og sport, og nu kan vi også bruge sådan en udflugter, selv om sommeren, for nu har vi en hel del vejnet, som vi kan bruge bilerne til, og dem er der, som de kan se, mange er. Så kan vi alligevel glæde os over, at der er mange unge i kirken stadigvæk.